Det er skide godt. Ska vi köpa en till sån här? Vi köpte en sån förra veckan. Ja, kraft. Förstår inte du det? Hvorfor følger du ikke Bensborg hjemmefra? Det er fordi, det er billigere her i Sverige. Jag tappar bort den. Vi har jo ikke oceaner-tid, vel? Nej, det er da for din skyld. For min skyld. Jag bjuder på den. Kör försiktigt nu då. Hej då. Hej. Ja, vi skal også have dem. Jeg venter udenfor. Hej. Hej. Tager I Visa? Ja. Ja. Jeg skal betale på 200 derude. Och så de här glassarna. Nej, jeg skal bare betale på 200, og så skal jeg have det is her. Ja. Glass. Nej, vi skal ikke have glas. Altså, vi spiser dem bare sådan. Ja, men du vill köpa de här glassarna också? Glass. Godis. Ja, god is. Ja, det er derfor, vi kører det. Ja. Og så 200 derude, ikke? Ja, då kör vi på det. Michael, du skal ikke ryge ind i bilen. Hvorfor ikke? Der er sgu da rød i den før. Ja, det var da Jesper, han lånte. Jeg har sagt til ham, det skal han ikke gøre. Jeg går ud over brugvognsværdien. Brugvognsværdien. Ja. Ej, nu er den sgu da ved at blive blå, mand. Jeg tror sgu, den er brækket. Den er ikke brækket. Ah,